Hej sammen, nu laver vi Mentos Cola. Kom nu! Jeg skal du, William. Hvad laver du med? Du skal ikke... Du ryster den. Hvad sker der? Den skal ikke... Jo, for den går totalt amok, så. Så guys, I skal prøve... Nej. Fisen! Kan vi sgu da ikke? William, jeg sætter prøv på. Det kan du ikke med det der. Sådan. Og prøv, tag den af igen, så drikker jeg. Masser af dejlig cola. Børn! Okay. Kom nu, save den fucking video. Børn! Okay, jeg tager Mentosen. Børn! Jeg skal også have noget. Jeg skal også have noget! Med det film lige. Hallo! YOLO swag peace. Så giv mig lige min, så skal jeg godt have. Nej. Lad os løbe. Ja. Run, bitch, run! Og jeg vil også cola. Også mig? Her. Hallo, William. Du må jo ikke opfordre, vel mig? Her, tag lige Mentos nu. Det er mig, der fucking købte. Må jeg tage en Mentos? Mentos. Nå, det var vores cola Mentos vlog.